Okay, vi skal lave den der cinnamon challenge. Ja. Og ja, den vil vi gå ud og lave nu. Så ja, vi ses. Hej hej. Ja, og bare lige inden, så skal vi vide, at vores hår... Ja, vi er sådan i morgenhår. Ja, sådan rigtig troll. Men vi ses. Hej. Hej. Nu går vi i gang. Okay, vi stiller den her. Vi skal helt sikkert. Okay. It is so cold. It's so cold. Okay, It is so cold. vi starter. Det er snake. Klipper du i det? Klipper? Ja. Nej. Okay, Så. jeg vil ikke klippe ind i det. Kan du klippe i den her video? Kun enderne. Jo. Nå. Her der ligger Canelo. Men jeg tror lige, vi skal ikke lige tage den ned på gulvet, sådan vi Åh nej, jeg har ikke lyst til at spise det. Heller ikke mig. Okay, vi Okay. skal 1 til 3 nu, vel? Okay. 1. Kan man overhovedet se os? Er du sikker? Du må ikke spille på kameraet. Okay. 1, 2, 3 nu. Det er fint nok. Ej, Fie, fuck dig. Ej. Vi kan gøre noget ud af. Spil her på græsset. Jeg kan ikke se altså. Nej. Hvor er det klamt. Ja, det gør jeg aldrig det musikken. Elina. Mit ben. Du er små for... Ej, Signe, du har spyttet på mig. Ja. Ej. Du er så